Hej og velkommen til endnu en dag her på kanalen. I dag så skal vi lave noget Mærkeland-tog. Det kan godt være, at det bliver den sidste Mærkeland-video, jeg kommer til at lave. For der har ikke været så meget efterspørgsel på det her på det seneste. Men hvis den her video den kan ramme omkring 10 likes, så vil jeg sørge for noget mere Mærkeland til jer. Og det bliver super lidt, hvis vi kan det. Det kan jeg sige med sikkerhed. Videoerne vil nok ligge omkring 3-4 minutter, fordi det tager sgu også lidt lang tid at redigere og klippe sådan nogle mærkelige ting, fordi det er ikke lige det mest spændende for jer, tænker jeg. Men ja, som I kan se her, så har vi fået blomster. De er ved at springe ud, så der kommer lige nogle billeder her.